I dette hus i Snertinge ved Vordingborg blev en 26-årig mand i nat ved 2:30 fundet død af skud i maven. Den 26-årige blev fundet af en kammerat, der også bor i huset. Han kan ikke få kontakt med ham. Så derfor, da han har været i Vordingborg by hele dagen og sovet lidt igen og spist derinde, så er det så, han om aftenen, natten mellem den 20. og 21. beslutter sig for at tage ud til deres fælles bopæl. Og da han kommer ind, så finder han så sin bedste ven liggende i en blodpøl. Politiet kommer ud til gerningsstedet. Der træffer de anmelderen, der står udenfor og venter. De beder ham om at blive udenfor, og så går de ind, hvor de finder dræbte liggende i en stor blodpøl. Han ligger på maven, og de kan se med det samme, at han har et stort skudhul i nakken. Naboerne fortæller, at de ikke kendte den 26-årige, men en enkelt gang gjorde den 26-årige sig bemærket, da han skød en af sine hunde i sin have. Der tegnede sig et billede af dræbte som værende en meget dominerende person, som ofte kunne finde på at udnytte sine nærmeste, ydmyge dem, og som krævede ting af dem, som var urimelige. For eksempel havde han besluttet, at hans bedste ven, altså anmelderen, han skulle sove i entréen. Han måtte ikke sove i stuen eller andre steder i huset. Så det var jo en ikke særlig pæn behandling af en person, som udadtil fremstod som hans nærmeste ven. Det viser sig, at dræbte kom fra Ishøj, hvor han havde boet det meste af sit liv, også sammen med vennen, og hvor de havde relationer til HA, altså Hells Angels. Den dræbte, og så anmelderen levede af salg af amfetamin og hash. Når man afhører mennesker i de kriminelle miljøer, i særdeleshed bandemiljøer, så skal man ikke forvente, at man får hele sandheden. Man skal også være bevidst om, at man her har sine helt egne regelsæt, hvor man slet ikke skiller til dansk lovgivning, men hvor at man udelukkende håndterer konflikter ud fra interne regler. Vi ved rent statistikmæssigt, at hver femte anmelder er identisk med gerningsmanden. Så derfor så bliver anmelderen altid håndteret som en potentiel gerningsmand. De mennesker, der har været tæt på gerningsstedet, altså har været tæt op af offeret, den aftæpper man. Krudtslam er et stof, som kun findes i en patron. Og det øjeblik, hvor at et skud bliver afgivet, så vil disse partikler blive spredt ud, både gennem løbet, men også bagud. Det bliver spredt ud, og så lægger de sig på omgivelserne, og det vil sige også den person, som afgiver skuddet. Resultatet af analysen af de aftæpninger, der var sket af anmelderen, de viste, at der fandtes krudtslamspartikler på både hans hænder og også på noget tøj. Og det sagde os jo, at han havde været i nærheden af en skudafgivelse. Efterhånden tegnede der sig jo et billede af, at anmelderen, som jo var nærmeste ven til dræbte, han blev behandlet som en hund. Det i sig selv viste også noget om, hvordan forholdene har været mellem de to såkaldte venner. Så hævnmotivet begyndte at komme i spil. Kunne det være sådan, at vennen han havde truffet den beslutning, at nu kunne det være nok, nu skal han dø? Og vennen han var den udfarende i forbindelse med inddrivelse af en dummebøde. Altså hvor de havde været ude og være særdeles voldelige over for en person, og de også havde truet ham med at klippe fingrene af ham. Den sag var så grov, så vi var klar over, at den i sig selv var nok til at få ham varetægtsfængslet. Anmelderen havde fået besøg af den dræbtes kæreste, og så siger kæresten til anmelderen, fortæl mig, hvad der skete den dag. Og så svarer han tilbage, jamen, jeg var blevet godt træt af ham. Jeg tog derud for at dræbe ham. Da jeg kom derud og kom ind ad døren, så kom han ud inden for soveværelset af. Og så, bum, siger han. Og så gik jeg over til ham. Og så, bum. Og så er der tavs et stykke tid, og så stopper samtalen omkring de her ting.
det var lige nøjagtigt det, vi manglede i sagen. Det var det endegyldige bevis på, at han var gerningsmanden. Der blev selvfølgelig igangsat en afhøring med det samme, og hvor så anmelderen han lagde alle kort på bordet og fortalte i detaljer, hvad der var foregået. Og så alligevel ikke helt. Det, han fortalte, det var, at han selvfølgelig havde været rigtig gode venner med den dræbte igennem mange år, men det, han stille og roligt fandt ud af, det var, at dræbte han snød ham for ret store beløb, som de havde tjent ved at sælge narkotika. Og det var især, mens han sad og afsonede en dom, at den dræbte han snød ham for overskud. Det var han meget vred over. Men det var også den behandling, han har fået af den dræbte, mens de boede sammen, især i Snertinge. Den dræbte, han ydmygede ham og behandlede ham som en hund. Så stille og roligt havde han opbygget en vrede mod ham. Så på et tidspunkt, så besluttede han sig for, at nu skulle det have en ende.